her med at forhandle i Europa er meget, meget spændende. Det har jeg jo altid synes. Det plejer bare at foregå lidt over på den anden side af gaden. Og nu skal jeg prøve at være med her. Så det er en ny udfordring, men det er en spændende udfordring, og jeg håber og tror, at jeg kan bruge nogle af de erfaringer, jeg har fra parlamentet. Det er klart. Lidt mere til dagens substans. Ja. Du skal ind og forhandle fiskekvoter. Ja. Hvad vil du fokusere mest på fra dansk side? Jamen, altså, det handler jo helt grundlæggende set om at sikre nogle ordentlige kvoter, som er i danske fiskers interesser. Men det handler selvfølgelig også om, at vi på det overordnede niveau sikrer, at der er en bæredygtig linje. Altså de bestande, som skal beskyttes, skal selvfølgelig beskyttes. Så det er sådan den balancegang, vi går, at det skal være i orden i forhold til bæredygtigheden, men at jeg har jo som dansk minister, derfor kæmper jeg selvfølgelig de danske fiskers interesser. Hvad vil du helt konkret lægge vægt på? Er det torsdag? Ja, problemet er jo, at de læser også danske aviser og Ritzau, så jeg sidder selvfølgelig ikke og fortæller alt for meget om strategien her, men jeg har jo et mandat fra Europaudvalget, og det holder mig selvfølgelig indenfor, og torsk er en af de vigtige prioriteter, vi har. En anden vigtig prioritet er, at vi skal have gjort soleklart, at der skal laves en aftale med Norge. Det er meget, meget vigtigt for Danmark. Nu har Færøerne, har vi lige fået ud af i dag, har sagt nej til tilbud, de har fået fra EU-kommissionen om øgede kvoter. Hvad er den danske holdning til det? Jeg tror ikke, at forhandlingsmulighederne er udtømte der. Jeg er selvfølgelig ked af, at parterne ikke endnu har fundet en løsning, men jeg tror nok, at de skal finde hinanden.